Skat, Ja. jeg har en gave til dig. Mor, det er en 4S'er. Ja. Altså, jeg bad om en 5'er. Jamen, den fungerer jo. Det er jo sådan noget. utroligt. Du giver mig bare ikke det, jeg vil have. Jeg har sagt til dig så mange gange, at jeg vil have en 5'er. For den er meget bedre end det der. Den fungerer jo, og det er jo kun en under jo. Ja, mor. Men stadigvæk. Alle har en 5'er. Jeg skal fandme også have en 5'er. Er det ikke lige meget bare sådan? Nej, det er ikke lige meget. Jeg skal have en 5'er. Og sådan er det bare. Jamen, kan du ikke godt lide den farven, og altså det er jo, den er jo lige tilpas størrelse. Sådan. Nej. Mor. Jeg skal have en sort 5'er. Jamen, vi har ikke penge til det, skal jeg. Og jeg skal have, hvad jeg vil have. Pernille, Hvad? jeg har en gave til dig. En 5'er. Det var fandme på tide, mor.